Diablo. Hele Sydfyns Radio. Intet morgenbord uden en ny dag på Diablo. Og så har jeg fornøjelsen at byde rigtig hjertelig godmorgen og velkommen her ved morgenbordet til Tina Karina Mortensen, der er bibliotekar ved Svendborg Bibliotek. Godmorgen og velkommen til. Godmorgen og tak. Er du egentlig heldig, der har haft vinterferie, eller har du også meget klub på? Jeg har holdt skansen nede på biblioteket. Der har været rigtig mange låner. Det har været dejligt. Jeg skulle til at sige, ja, fordi det, sådan er det jo med både underholdningsindustrien, som biblioteket jo et eller andet sted er sådan en del af det her med, at når andre holder fri, så må vi knokle lidt over. Jo, men det er også fint nok. Jeg har ikke små børn, så det gør ikke noget. Grunden til, at du kommer på besøg i dag, er, fordi vi skal tale om forfatteren Lars Johansson, der jo altså kommer til Svendborg Bibliotek nu her på torsdag. Men lad mig starte med at sige, I får jo på biblioteket besøg af konstant en masse spændende mennesker, altså kunstnere, meningsdannere og forfattere. Og der er jo altså både besøg af de skønlitterære forfattere, men jo altså også fra folk, der skriver faglitteratur. Og det er sådan det hele pakken, man kan få. Ja, man kan komme på biblioteket og blive beriget på både den ene og den anden måde. Man kan komme ned og låne en masse bøger, som man har lyst til at læse, men også høre spændende foredrag, så man kan blive beriget på den ene og den anden måde. Og på torsdag er det altså Lars Johansson. Jeg ved, han er uddannet fotograf. Hvad kan du fortælle mere om ham? Han kalder sig selv dokumentarist. Altså, han kan godt lide at bygge sine romaner på historiske fakta. Og det gør han med vældig, vældig stor held og succes, synes jeg. Og man kender måske, han lavede blandt andet tv-programmer, ikke? Ja, Den Tyske Hemmelighed, ja. Hvor man følger en... Altså, den handler om en dansk kvinde, som under 2. verdenskrig blev forelsket i en tysk soldat. Og efter krigen drog han så jo videre ned til Tyskland, og så følger hun simpelthen efter ham for at finde ham. Ja. Og det endte så ud i romanen Signe, og ydermere også Signes Hemmelighed, som rigtig mange mennesker har læst. Og der er den lille krølle, at det faktisk er Lars Johanssons altså nuværende altså kone i virkeligheden, som er, kan man sige, kærlighedsfrugten af det forhold. Ja, lige præcis. Så det var faktisk det, der også fik ham til at skrive Signe i sin tid, og drive ham til filmen der også. I 2018 kom den bog, der hedder Ved Ishavet, og det er også den, det skal handle om lige om lidt. Men inden der er det Post Malone og Swae Lee. Her er Sunflower. Selvom der er forårstegn sådan i løbet af weekenden, der kommer også lidt mere i den her uge, så er det jo altså stadigvæk tiden med de lange, mørke aftener, tiden, hvor der er mulighed for at fordybe sig. Og det kan man jo altså blandt andet gøre i Lars Johanssons bog, det er romanen Ved Ishavet. Og Lars kommer på besøg nu her på torsdag på Svendborg Bibliotek. Det er også derfor, jeg er dig i studiet, bibliotekar Tina Karina Mortensen. Og kan du ikke fortælle lidt mere om Ved Ishavet? Hvad er det for en fortælling? Det er en super spændende fortælling, som man kan læse, både hvis man er interesseret i historiske fakta, men også hvis man gerne vil have en rigtig god historie, som der er, fordi det er sådan en god blanding. Den handler om Margit, en ung kvinde, der bor helt oppe i Ishavet, hvor der jo er koldt og mørkt. Hun har haft en sådan lidt turbulent opvækst, og har også en datter uden for sit ægteskab, så hun er også blevet set lidt skævt til. Og det er altså helt op i Nord-Norge? Fuldstændig helt op i Nord-Norge, helt op ved havet, hvor man lever af fiskeri, og det er barskt. Jeg har set billeder derop fra, også en film, og det er virkelig, virkelig barskt. Vi kigger ud og kan høre fuglene synge, det tror jeg ikke, man kan deroppe. Men hvad er det for en fortælling, han kommer med? Det er en fortælling, som rammer lige i hjertet, synes jeg, fordi at man kan sådan forstå Margit og den måde, hun handler på. Den foregår, altså når vi møder Margit, så er det lige før 2. verdenskrig. Og nu vil jeg jo ikke fortælle for meget om romanen, men der sker noget helt dramatisk med hendes privatliv. Så hun bliver gode venner med en tysker også på et tidspunkt, som jo invaderer Berlevåg deroppe, som den lille by hedder. Og det gør jo faktisk hele bygden. Der kommer tyskere, og de både mænd og kvinder kommer til at være sammen med de her tyskere på den ene eller den anden måde. Man kommer til at handle med de tyske soldater. Konerne vasker for dem og sådan. Så noget af det, man rigtig bliver stillet til spørgsmål, når man læser den, det er, hvordan ville jeg selv have handlet, hvis tyskerne invaderede min lille by, og jeg også skulle tjene penge, fordi de kunne ikke fisken var rigtig dårlig på det tidspunkt. Der var ikke særlig meget fiskeri, så man skulle forsørge sin familie. Og desuden så kom de her tyske soldater med lidt andre manerer også, end de norske fiskere. Så Margit, hun bliver faktisk også lidt betaget af den her tyske soldat, der kommer og har vin med, og har meget, meget smuk musik med også. Men
en ting er jo, du siger, at det er en god bog. Det stoler vi på, men der kan jo være sådan forskellige opfattelser. Jeg ved, I har et organ faktisk på biblioteket, som er sådan en slags superanmelderkorps, en læsegruppe. Og de også har fingrene i bogen her, vi sad. Dem skal vi høre, hvad de synes om den. Men inden da er det Scarlett Pleasure, der er klar her med Wanna Know. Klokken er blevet 7:15. Jeg besøger her i studiet fra Svendborg Bibliotek. Det er Tina Karina Mortensen, der er bibliotekar og kommet ind med en anbefaling. Både af en bog, men jo altså også en mulighed for at møde forfatteren bag bogen. Det er nu her på torsdag fra kl. 19:30 på Svendborg Bibliotek. Der er mulighed for at opleve Lars Johansson, der er altså aktuel med romanen Vi Ishavet. Og jamen, er det sådan en trend, der er i gang med, at der er rigtig meget om ikke bare 2. verdenskrig, men også sådan efterdønningerne fra den store krig? Ja, det tror jeg, det er stadigvæk noget, som folk rigtig gerne vil læse om. Jeg tror, det er interessant det her med, at bøger, der bygger både på fakta, men også har følelser i. Altså, det er jo det, man gør, når man læser romaner. Så får man følelser, som man kan genkende eller afsky måske også. Det er jo også en stor del af det at læse en roman. Men det er så mange år siden. Er det også noget med, at vi er sådan, at tidsmæssige årsager, at vi de sidste vidner, de sidste af dem, der har oplevet det, det er ved at være, at nu vi skal have deres historie? Ja, det tror jeg, du har ret i. Og så de emner, der bliver taget op i den her roman ved Ishavet, de er faktisk også evig gyldige. Hvordan forholder man sig til andre mennesker? Både Margit, som den handler om her, hendes uægte datter, som man kunne kalde det uægte, hendes far vil ikke kendes ved hende. Og hvordan forholder Margit og Jorun, som datteren hedder, sig til det og deres indbyrdes forhold? Det er jo eviggyldige emner på den måde. Læsegruppen på Svendborg Bibliotek har haft fat i Ishavet, og lad os så høre den hårde og kontante dom. De var vilde med den. De kunne virkelig godt lide den. Ja. Og den ene af dem sagde om Margit, som jeg lige fortalte om før, den ene af deltagerne sagde, jeg tror faktisk rigtig godt, jeg kan lide hende. Ja. Så det er jo interessant, at man gennem en roman faktisk kan lære nogle mennesker at kende også på den måde. Kender du ikke det, når man er færdig med at læse en bog, at man så savner sådan, ej. Nu er man jo lige blevet gode venner med personen i bogen. Jo, det kender jeg bestemt godt. Og noget af det, som vi snakkede rigtig meget om, det var også, hvordan går det Jorun, hvordan går det Margit, efter bogen den er smækket i, efter vi er færdige med at læse. Så det glæder vi os faktisk til at spørge Lars Johansson om. Jeg skulle til at sige, det bliver der jo altså mulighed for at spørge Lars om det nu her på torsdag. Det er fra kl. 19:30, det er på Svendborg Bibliotek. Det koster 60 kroner at komme med. Og man kan altså bestille billetter og booksøgte arrangementet. Det er inde på svendborgbibliotek.dk. Jeg vil gerne ønske held og lykke med arrangementet, og så glæder vi os til at høre om næste event. Tak skal du have. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.